På et ugekursus i Martinus Center Klint skulle jeg holde et aftensforedrag. Og jeg valgte titlen Gud, Universet og Videnskaben, som blev afholdt den 10. september 2014. Ja, så prøver vi nu. Så bliver jeg lidt højere og lysere i stemmen. Det er fordi, jeg er så dobbeltpole, så er min stemme så høj, så det er jo meget naturligt for mit høje udviklingstrin. Ja. Nå, ja, nu må det jo så blive alvor. Jeg vil gerne holde et foredrag med titlen Gud, Universet og Videnskab. Og det er en titel, som jeg er tyvstjålet, som alle andre titler. Jeg finder aldrig selv på en titel, men jeg har kigget altid efter, om der er nogle interessante titler rundt omkring. For sådan cirka halvandet år siden, et halvt års tid før jeg blev folkepensionist, der kom jeg på Facebook for første gang, ikke sandt? Så jeg nåede lige at komme på Facebook, før jeg blev folkepensionist. Og her i juni måned, så blev jeg endnu mere moderne, så fik jeg min egen YouTube-kanal og begyndte at lægge ud på YouTube. Og når man sådan sidder og roder på YouTube, så har de sådan et system med, at der kommer en masse forslag op til andre videofilm, som man kan se. Og så så jeg, at der var en amerikaner, som havde holdt et foredrag, som hed The God, The Universe and The Science. Og så så jeg, at han, der var rigtig, rigtig mange, der havde set på den video der. Så jeg så tænkte, at det var nok en god titel. Det kunne da være interessant at snakke om. Og jeg synes i øvrigt, det er jo interessant, at sådan et tema taler man også om, selvom man ikke har Martinus verdensbillede i baggrunden, at man tager det her tema op med Gud og universet og videnskaben. Og det er også næsten sådan begyndt et helt nyt kapitel i mit liv, synes jeg, med Facebook og YouTube, fordi min store interesse, det er jo at udbrede kendskabet til Martinus kosmologi. Og førhen så rejste jeg jo altid rundt med Mogens Møller-metoden. Jeg har fundet ud af, at det er næsten ligegyldigt, hvor i verden jeg holder foredrag, om det er Los Angeles, eller San Francisco, eller Göteborg, eller Bonn, eller Paris. Eller der kommer altid 20 til min foredrag. Hvor mange er der her? Jamen, der er nok også 20, ikke sandt? Men det er jo meget, og så rejste jeg rundt i Rusland i 5 gange i alt et halvt år. Jeg har rejst rundt ned i Frankrig og mest i Paris og i over et halvt år også. Og det er sådan relativt få, der har interesseret sig for det via alle disse rejser. Og derfor synes jeg, det er så fantastisk, at man kan lægge noget ud på YouTube, man kan lægge noget ud på en hjemmeside, man kan lægge noget op på nettet, og så kan så ligge der og virke af sig selv, så behøver man ikke at rejse så meget rundt. Så det har været meget interessant at gå ind i det arbejde der. Og der kan man så også hente lidt inspiration til sådan nogle titler. Martinus sagde en gang i et foredrag, at Gud var jo ikke så populær lige for tiden, men Gud vil blive meget populær om et par hundrede år. Fordi vi har jo været igennem en udvikling, hvor vi har været meget religiøse. Og religionen har jo været meget streng og meget autoritær. Og i går for eksempel, der var vi på udflugt til Højby Kirke og så forskellige kalkmalerier. Og de handler altså meget om dommedag. Og om man skal til helvede eller til paradis. Det har jo virkelig været hårdt i gamle dage, hvor præsten har jo næsten stået og svoglet på prædikestolen og truet med helvede og fortabelse og svogldampe og evig ild og så videre. Og der er der også mange mennesker, som kommer herop i Klint, som siger, at de kommer fra et meget indre missionskæm eller Jehovas vidner eller sådan et meget strengt religiøst system, og de har virkelig følt sig meget undertrykte og meget ufrie. Så der er jo mange, der enten altså i tidligere liv har følt, at den her dogmatiske tro har været et stort å, altså det har været, at man levede under stor tyngde, og mange har også repeteret det i det her liv, at de har syntes, at det var et forfærdeligt tvang eller pres, man kunne blive lagt ind under, hvis forældrene var meget religiøse. Så derfor er der mange mennesker i dag, som reagerer meget kraftigt imod Gud og det religiøse. Og selvfølgelig er det der også en befrielse for mennesker, at man er blevet fri for den her påduttede religiøsitet og den tvang, det bliver. Altså også førhen, hvis man var i en landsby, man var forretningsmand eller handlede med et eller andet, så skulle man jo også helst gå i kirke, fordi hvis man ikke gik i kirke, så ville de ikke handle med en, og det var jo meget strengt. Så selvfølgelig er det en stor befrielse, at man er kommet ud af alt det religiøse der. Og det er også interessant, at Martinus har udtalt som religiøsitet i forbindelse med centret her. Og citatet er også kommet med i samarbejdsstrukturen. Og der siger Martinus så, at han ønsker ikke, at der skal være nogen religiøs aura over centret.
Og Martinus, han er jo født op i Nordjylland, hvor de var meget indre missionske. Han fortæller også selv om, hvor streng præsten var. Præsten sagde, hvis et barn dør, inden det bliver døbt, så går det til helvede. Hvis et barn bliver født uden for ægteskab, så går det til helvede. Og Martinus havde altid haft et meget inderligt gudsforhold. Man skal jo tænke på, at han har haft kosmisk bevidsthed i tidligere liv. Så selvom han ikke kunne huske det, så havde han jo et meget inderligt og intenst forhold til Gud. Han siger lige frem på et af de der erindringsbånd, jeg kan ikke huske, at der har været en dag, hvor jeg ikke har bedt til Gud. Så han havde det der gudsforhold med sig. Og selvom han var en lille dreng, så tænkte han ved sig selv, når præsten der til konfirmationsforberedelsen fortalte om, hvordan små børn gik til helvede, så sagde Martinus, det kan da ikke passe, det kan jeg ikke tro. Fordi han oplevede Gud som noget meget kærligt, og jeg bliver også så rørt af, jeg tror det er Nibelvangs, eller så er det måske Martinus selv, der siger det direkte, men han siger Martinus, jeg elsker Gud så inderligt. Og jeg tror ham gerne. Jeg tror virkelig, at Martinus han elskede Gud så inderligt. Og så tænker jeg på, det bliver dejligt, når jeg kan sige det helt ærligt. Også i den betydning, at jeg elsker livet så inderligt. Jeg elsker universet så inderligt. Ikke? Men det er jo faktisk det, vi skal nå frem til, ikke sandt? Så det følte Martinus, det kan ikke passe. Så han oplevede jo deroppe i Nordjylland, at der var de meget indre missionske. De var også meget strenge. Det var en synd at danse, det var en synd at spille kort, og det var jo, altså, Martinus' mor må jo altså have haft noget af det allerlaveste rygte, fordi at hun fødte jo Martinus uden for ægteskab, ikke? Det var jo virkelig den laveste kasse, altså det var jo, jeg ved ikke, om de der også dengang sagde en hore, eller sådan, det var så lav status, ikke sandt? Det har jeg også nogle gange tænkt på, når man tænker på, hvor høj status Jesus' mor, Jomfru Maria, har inden for kirken. Hun har jo virkelig høj status. Så må man altså faktisk sige, at dengang Martinus blev født i Nordjylland, der havde hans mor altså virkelig, virkelig lav status, fordi at hun havde født et barn uden for ægteskab. Og når Martinus havde det kendskab til det der religiøse pres eller tryk, så er det jo klart, at han kunne forstå, at hvis det her oppe i Klint havde en religiøs aura over sig, så ville folk altså ikke komme her, fordi de ville synes, der er jo nogle mennesker, de får jo røde knopper af noget, der bare minder dem lidt om religiøsitet. Og især folk, som reagerer meget kraftigt på det, er ofte opvokset i et strengt religiøst hjem. Det har født også nogen, har jeg fundet ud af, nogen, der har blevet påduttet Martinus kosmologi som børn, og også som er blevet påduttet andre åndsretninger, at mange af dem, eller i hvert fald mødt 5-6 stykker måske, de har været meget inspireret af Krishnamurti. Fordi Krishnamurti har ikke et verdensbillede ligesom Martinus, men han gik jo meget ind for det der med, at man skal selv forstå ting, man skal selv erkende ting, man skal ikke acceptere noget, fordi nogle autoriteter har sagt det. Krishnamurti var jo uddannet inden for teosofien. Han har jo hørt alt muligt om karma og reinkarnation og udvikling. Men det kunne man ikke få ham til at snakke om. Det kunne man ikke få ham til at dosere. Han ville ikke dosere en lærer. Han ville have, at folk selv skulle erkende og selv skulle forstå det. Og det er jo også det nye der. Altså, man skal ikke ind under nogle systemer og komme under tvang og pres og blive påduttet nogle ting. Så Martinus ønskede også, at man skulle kunne komme her i centret, altså fuldstændig frit og åbent, og man slet ikke skulle. Og derfor kunne Martinus sige, at han ønskede ikke, at der skulle være fælles sang i Klint. Han ønskede ikke, at der skulle være fælles bøn, eller fælles meditation, eller guided visualisering og alt sådan noget. Der er jo mange, det savnede de meget derop. Kan vi ikke... I gamle dage så havde vi jo Bertil Ekstrøm, han var verdenspolitiets bedste repræsentant, men nogle gange så løb det altså af sporet, vi kan ikke styre det hop mere. Nogle gange torsdag, fredag aften er der nogen, der sætter sig ind til klaveret og synger højskolesangbogen. Jeg ved ikke, hvordan vi kan få det stoppet. Nej, men altså selvfølgelig sker der ikke noget måske ved at synge en gang imellem, men altså Martinus ønskede, at folk, som havde en materialistisk indstilling, skulle kunne komme her og føle sig velkomne. Og han taler jo selv om, at målgruppen for hans værk, hvem skriver han for? Ja, selvfølgelig skriver Martinus for menneskeheden, men altså han skriver ikke for religiøse mennesker. Martinus har jo, der er også nogen her nu, der læser Livets bog, Benet, og der er jo kapitel 5, der hedder jordmenneskenes modtagelighed for den nye verdensimpuls. Så er der ligevægtsmennesker, så er der følelsesmennesker, så er der intelligensmennesker, og dem, der kan inspirere sig den nye verdensimpuls og den gamle verdensimpuls, som Martinus har jo helt prikket ud, hvem det er, der kan blive interesseret af. Og han har også skrevet en artikel om det i forbindelse med
nogle gamle kosmoshæfter, hvor han taler om fortolkning af livets bog, så taler han om A, B, C, D, E kritikere af sit værk, ikke sandt? Og der fremgår det jo helt klart, at Martinus skriver for moderne materialister. Han skriver for, hvad han selv kaldte for humane materialister, ikke? Altså, det skal ikke være i den første fase, hvor man er forelsket i materialismen, og alligevel, altså hvor det er materialistisk, altså man vil være meget rig og have store goder. Og man kan også sige, at han skriver for ulykkelige materialister, fordi netop når man har smerten, hvorfor skal jeg rammes af det her problem, hvorfor skal jeg lide, hvorfor skal jeg have det svært, så søger man efter en forklaring. Og når vi er her i Klint, så er det jo tit sådan en præsentationsrunde i studiegrupperne, og jeg har så tit oplevet, at der er en i gruppen, der siger, ja, altså min mand døde for et halvt år siden, eller min ægtefælle døde af kræft, eller fik selv kræft, eller der sker et eller andet dramatisk i familien eller de nære omgivelser, og så begynder folk at blive interesseret efter en forklaring, og så kommer de her. Så målgruppen for Martinus, det er altså humane materialister, og det er ulykkelige materialister. Og denne mennesketype har altså meget antireligiøsitet i sig. Altså de vil ikke have noget med kirken og religionen at gøre, og det er fordi, de er blevet religiøst undertrykte i tidligere liv, og de er blevet religiøst undertrykte som børn, ikke sandt? Og det er meget, Martinus er jo nu meget enestående, og det er altså meget svært at forklare, at Martinus, det er ikke nogen religion, det er ikke en sekt, det er en åndsvidenskab, ikke sandt? Men sådan, hvis jeg kommer en gang til at fortælle en, at jeg var i Martinus Center Klint, ikke sandt, og jeg studerede Martinus, ikke, og senere fik jeg så af omvej at vide, at en, jeg sendte en hilsen, og da jeg vedkommende så fik tilbage, så var beskeden jo altså, at jeg havde fået en guru, og var blevet opfanget i en sekt, og i hvert fald, det var ikke mine egne ord, men sådan bliver det jo meget opfattet, fordi der er ikke noget sidestykke til det. Martinus har i det synspunkt, at alt kan undersøges videnskabeligt. For forskeren er alt af interesse. Det er et citat fra Livets bog, bind 2, hvor han skriver om drømme. Og det var en stor videnskab i det gamle Egypten, og det er det jo også i det gamle testamente med drømmetydning, og det var de der syv fede år, syv mage år, og det har været en stor ting. Og Jung og Freud meget med drømmetydning. Men Martinus siger, at det er ikke noget obligatorisk, man skal beskæftige sig med for at få kosmisk bevidsthed. Men selvfølgelig kan forskeren godt beskæftige sig med det, for som han skriver, for forskeren er alt interesse. Og det har jeg taget som sådan som et program, når jeg bliver afsløret i at se en dårlig film over i pavillon A, eller jeg sidder og læser i Anders Andblad, eller Ekstrabladet. Hvad? Kan sådan en høj foredragsholder læse sådan noget? Ja, siger I, for forskerne er alt interesse. Man kan jo gå ind og se en dårlig film. Hvordan kan man lave en dårlig film, og hvorfor er den dårlig? Så selvfølgelig kan man undersøge alting som forsker. Og så siger Martinus jo også, jamen selvfølgelig kan man da også undersøge religion videnskabeligt. Man kan også undersøge Gud. Man kan undersøge Gud videnskabeligt. Og det er jo så det, Martinus gør. Jamen er det så en religion, når Martinus beskæftiger sig med Guds begrebet? Altså man kan jo sige både ja og nej. Men når man taler om religion, så betyder det for mange mennesker. Altså også hvis man slår op i ordbøger, hvad er religiøs? Hvad beskæftiger religiøse mennesker sig med? Jamen, så er der jo som regel altså altid en helligdom, en tempel eller et kirke, ikke sandt? Og der er så altså fine sange, der er fællessang, der er lys, der er ceremonier, der er religiøse ledere, der er smukke klæder og guldindvævede tråde, og der er orgelbrus og musik og store mosaikvinduer og... Der er mange, ja, sådan, hvad skal man sige, fælles manifestationer og handlinger, der er medlemskab, der er trosbekendelser, og alt det, jeg sådan har remset op her, det findes der ikke noget af inden for Martinus. Der er ikke medlemskab, der er ikke de der fælles bøn og alle de der med dragter og processioner og musik og sang. Og sådan. Altså, så på den måde, så er alt det religiøse jo barberet væk i Martinus' åndsvidenskab. Men altså, derfor kan man alligevel godt på videnskabelig basis beskæftige sig med, hvad er Gud? Og for Martinus, så er det levende univers det samme som Gud. Gud er det levende univers. Gud er alt, hvad der eksisterer. Inklusive moms. Alt er medregnet. Gud er alt, hvad der eksisterer, og alt, hvad der eksisterer, er Gud. Og det, der selvfølgelig er den store forskel, også når man taler om universet, det er, at hvis
Jeg i en titel skriver univers, så er der to opfattelser af det. Og videnskaben, de opfatter universet som det, der kan iagttages med vores teleskoper osv. Og i dag tror jeg, man er lige i underkanten af 14 milliarder lysår. Et lysår, det er den distance, som lyset kan tilbagelægge på et år. Lyset tilbagelægger 300.000 km i sekundet, så det bliver alligevel til en hel del på et år. Og så er der nogle millioner lysår, og så nogle milliarder lysår, så det er sådan set en ganske stor distance. Men videnskaben siger altså, at universet har en størrelse på knap 14 milliarder lysår. Og det er så opstået der ved et Big Bang, altså også sådan for en 14 milliarder år siden, eller hvor meget nu det er. Og de har så altså den opfattelse af, at universet det er det, vi kan se igennem vores teleskoper. Men for Martinus så er universet uendeligt. Det er evigt og uendeligt. Og for Martinus så er jo altså bevidsthed det centrale i det. Og på en måde kan man sige altså, at bevidsthed er i virkeligheden et elektrisk felt. Hvert enkelt levende væsen har en bevidsthed, som udgør et elektrisk felt, ikke sandt? Og hvad så, hvis man tager summen af alle elektriske felter? Jamen, så får vi jo så det helt altomfattende elektriske felt, ikke sandt? Og det er jo så altså Guds bevidsthed. Og jeg har jo tænkt over det her med Martinus verdensbillede, Martinus kosmologi i mange år. Jeg tænker dybere og dybere og dybere. Og jeg kommer til dybere og dybere konklusioner. Og altså mine to store hovedkonklusioner, det er, livet eksisterer, og livet fungerer. Det lyder ikke, som om det er særlig avanceret. Men på en måde, så er det altså det, der for mig ligger helt nede i bunden af Martinus verdensbillede. Det, Martinus kunne opleve med sin kosmisk bevidsthed, det er, livet eksisterer, og livet fungerer. Og det gør det bare. Og jeg er så ked af, at folk siger, ham Ole, han er så autoritær. Når han holder foredrag, så siger han altid, sådan er det bare, og sådan er det bare. Altså, det er for autoritært. Men altså, jeg vil gerne have lov at forsvare mig lidt. Det må man godt sige, når det drejer sig om evige analyser. Hvis man vil forstå Martinus' verdensbillede, er det vigtigt, at man skelner imellem to ting. Det er skabte ting, og det er evige ting. Og den helt store forskel er, hvis man har en skabt ting, så er der en begyndelse. Jeg kan spørge, hvorfor eksisterer den stol? Ja, men det er fordi, det var en møbelsnikker, der fik en idé, og han skulle tjene nogle penge osv. Så kan man få historien om, hvordan stolen opstod. Hvorfor findes det klaver? Jamen, det var så en anden historie. Det er en skabt ting, og der er noget, der går forud for skabelsen, og det er forklaring på, hvorfor det eksisterer. Man kan også sige, hvorfor har jeg en fysisk krop? Jamen, det er jo fordi, mine forældre fik et barn. Jamen, hvorfor havde mine forældre en fysisk krop? Jamen, det var fordi, at deres forældre. Jamen, hvorfor eksisterer jordkloden? Jamen, det var fordi, den blev slynget ud fra solsystemet. Altså, alt, hvad der er skabt, det har altså en årsag. Og naturvidenskaben, de arbejder jo meget materialistisk og fysisk, så de mener også, at alt må have en årsag. Der må være en grund til alting. Og derfor mener de faktisk også, at livet må have haft en begyndelse. Universet må også have haft en begyndelse. Inden for videnskaben, så synes man godt nok, det er noget naivt med skabelsesberetningen i Bibelen. Så skabte Gud det der på den himmel og jord, eller hvad der var, lys og mørke på den første dag, og himmel og jord på den anden dag, og fugler og fisk på den, hvad er det, som er femte dag, og markens kry på den sjette, nej, mennesker på den sjette, og så var det jo så altså, på den syvende dag, så sagde Gud, se alt er så godt. Det synes man jo er så naivt, og man tror jo også, at Gud har skabt elefanter og giraffer, og sådan har det altid været sig, og de har aldrig været nogen udvikling, der har aldrig været en forandring, altså man synes. Og går man så som antropolog ud til de forskellige naturfolk, så har næsten hver eneste naturfolk også en eller anden myte, en eller anden religion, en eller anden historie om, hvordan verden blev skabt. Og det synes videnskabsmændene, det er godt nok naivt, det der med, at de tror, at ting er skabt, ikke? Men sætter man så de kosmiske øjne på videnskaben, så har de også deres egen skabelseslære, som jo i mine øjne er meget naive. Fordi så mener de jo så, at jamen, livet må have haft en begyndelse. Den allerførste celle opstod ved en tilfældighed, ikke? Nå, det var så, at der er en god forklaring. Men altså, hvis nu livet opstår ved en tilfældighed, kan jeg kun se, at der er to muligheder. Enten så er det fordi, at der egentlig ikke var nogen årsag til, at livet opstod. Det opstod bare ved en tilfældighed. Eller så er det, fordi de har ingen forklaring på det. Men jeg synes faktisk, det er en nul forklaring at sige, at livet opstod ved en tilfældighed, ikke? Fordi der er ikke nogen årsagsforklaring i det, og
Og så hvordan opstod universet? Jamen siger det opstod ved Big Bang. Nu siger Martinus ganske vist, at selvfølgelig kan der være lokale eksplosioner. Man kan også lave en bombe og få den til at eksplodere. Og når den eksploderer, så flyver alle genstande ud fra hinanden. Og astronomer kan også se, at tingene flyver ud fra hinanden. Men for Martinus er det ulogisk, at det evige, uendelige univers, at Guds bevidsthed skulle opstå ved en eksplosion. Det synes han er naiv, det er ikke sandt. Men han vil godt give plads for, at det kan være en lokal Big Bang. Altså, det er ikke min idé, men det er i hvert fald det, jeg mest tror på. Når man hører om de der sorte huller, de kan suge energi og stof til, og de suger bare til sig. Man er snart bange for at blive opslugt af et sort hul, ikke? Men hvad sker der med alt det der? Jeg tror, at der kommer overtryk en dag, og en skønne dag, så eksploderer det igen, ikke? Det kunne da i hvert fald godt være, så bliver der lidt kredsløb i det, hvis ting kan blive ved med, og de forsvinder ned i et sort hul, og alting forsvinder. Det kan du ikke blive ved med i al evighed. Og så kan det måske godt eksplodere. Det kan godt eksistere som sådan en lokal foretagelse. Men jamen, hvis man skal gå helt til bunds med Martinus' kosmologi, så mener man næsten kan sige, at en af Martinus' grundregler, det er noget så simpelt. Noget kan ikke opstå af ingenting. Lyder det ikke meget rimeligt? Noget kan ikke opstå af ingenting, og noget som er, kan ikke blive til ingenting. Og så er han jo så inde på, jamen altså, der findes et fænomen, som hedder bevidsthed, ikke? Der findes et fænomen, der hedder liv, ikke? Jamen, det kan da ikke være opstået af ingenting eller noget dødt. Det, vi er mest fortrolige med af de her evighedsanalyser, tror jeg, det er det her med energien. Ikke fordi, at videnskaben bruger de udtryk, men inden for videnskaben, så siger man dog, summen af energi er konstant. Eller man siger, energi kan ikke opstå af ingenting, og energi kan ikke blive til ingenting. Energi kan forandre sig til en anden energiform, som ikke kan præstere så meget arbejde, men altså, summen af energi er konstant. Men skulle man bruge det, oversætte det til et Martinus-term, så er det faktisk, summen af energi er konstant, er det samme som at sige, at energien er evig. Og det er faktisk, synes jeg, når jeg nu tænker meget dybt over det, så bliver det også meget enkelt, at noget kan ikke opstå ingenting, og noget kan ikke blive til ingenting. Så siger Martinus, det er lige så umuligt, at liv eller bevidsthed kan opstå noget dødt, som det er, at energi kan opstå ingenting, ikke? Hvorfor er energien der? Hvornår blev den skabt? Hvordan blev den lavet? Blev den lavet af Gud, eller var der noget, der tilfældigvis kom, eller så videre? Der er det jo, hvis summen af energi er konstant, så er det der bare. Jamen, hvorfor er det der? Jamen, det er der ingen forklaring på. Det er der bare. Og det er jo så det, der er det helt afgørende for at forstå Martinus' evige verdensbillede. Det er et rigtig godt udtryk. Det evige verdensbillede hedder jo hans symbolværk, og det er jo egentlig også det, han har lavet, ikke? Og der er altså, man skal ligesom kunne dele ting i to kasser for at forstå det. Og det er noget, det er evigt. Og hvorfor er det der? Jamen det er der bare. Hvorfor findes bevidsthed? Jamen det er der bare. Jamen, hvorfor har så at sige Gud altid været levende? Hvorfor har universet altid været levende? Jamen det er det bare, fordi sådan er det. Hvorfor eksisterer livet? Jamen det gør det bare. Hvorfor eksisterer jeg? Jamen det gør jeg bare. Og det er jo så, kan man sige, en fuldstændig nytænkning, og jeg har aldrig i min universitetstid eller karriere stødt på, at der er nogen, der har været interesseret i spørgsmålet om evig eksistens. Og det mener jeg stadigvæk heller ikke, man beskæftiger sig med på universitetet, og generelt set så ville man jo heller ikke engang beskæftige sig med Martinus på universiteterne, når man har hørt om det. Ikke engang i filosofi, selvom jeg vil sige, mange af Martinus' idéer, de er da i hvert fald på højde med mange andre filosofers tanker, men måske netop fordi Martinus har det her med det evige liv. Et af de helt store problemer, det er jo, at naturvidenskaben mener, at hvis noget ikke kan måles og vejes af fysisk vej, så eksisterer det ikke. Og naturvidenskaben mener jo faktisk altså også, at bevidsthed er noget, der kun er knyttet til en krop, hvor der er fysiologi, der fungerer, ikke? Altså organerne og cellerne skal fungere, og så længe de fungerer, så findes der noget, der hedder bevidsthed. Og det betyder, det er den fysiske krop, som producerer bevidstheden. Det er hjernen, som producerer bevidstheden. De mener altså, at materien er det primære, og så kommer der et biprodukt, som hedder bevidsthed. Og det var jo det med Big Bang. Dengang det startede, der var der sådan en ursuppe.
Den oprindelige gassky bestod af 25% helium og 75% hydrogen. Og det var ligesom udgangspunktet. Og så kommer der bare den ene tilfældige reaktion efter den anden, og tilfældigvis bliver der lavet molekyler, tilfældigvis bliver der lavet store molekyler, endnu større molekyler, tilfældigvis bliver der lavet aminosyre, fedtstoffer og sukkerstoffer, tilfældigvis bliver der dannet nukleotider og nukleinsyre, tilfældigvis bliver der dannet celler, tilfældigvis opstår liv. Men det er altså ligesom det. Det er det fysiske, der er det første. Og så er bevidstheden et biprodukt af det, ikke sandt? Og der mener Martinus godt nok, at det er lige præcis det omvendte. At det er bevidstheden, der benytter materien. Hvis jeg nu siger, nu bøjer jeg armen, nu strækker jeg armen, nu bøjer jeg armen. Det er min bevidsthed, som styrer materien. Og det er ikke omvendt. Og naturvidenskaben, de måler jo meget på hjernen, og man kan jo få hjernen scannet, og man tænker på de forskellige ting, og de kan altså lokalisere visse centre i hjernen, som er aktive, ikke? Hvis jeg tænker på sex, så lyser det her, og tænker jeg på tysk, så er det her, og tænker jeg på mad på terrassen, så er det der. Altså, de kan lokalisere forskellige bevidsthedsfunktioner til forskellige dele af hjernen. Og dermed mener de så bevist, at det er den fysiske hjerne, der producerer tankerne. Men skal man være meget strikt, så må man sige, at det, de har vist, det er, at der er en sammenhæng eller en korrelation imellem aktivitet i de hjernecentre, det man tænker på. Men de har ikke bevist en årsagssammenhæng. Og Martinus siger, at det er ikke den fysiske hjerne, der producerer tankerne. Den fysiske hjerne er et antenneanlæg, som kan opfange tanker fra den åndelige verden. Altså, Martinus' synspunkt er, at bevidsthed har en eksistens uden for den fysiske verden. Bevidsthed har en eksistens uden for den fysiske krop, og det vil naturvidenskaben ikke gå med til. Jeg har nogle gange med mine ingeniørkollegaer og videnskabskollegaer snakket om Martinus. Ja, men så snakker man om udvikling, og man snakker om poludvikling og samfundsudvikling. Det kan de godt være med til. Men lige så snart man går over til det, at bevidstheden har en eksistens uden for den fysiske krop, så er man faktisk over i reinkarnationen, så kører det der psykiske jerntæppe ned, så lukker de fuldstændig af. Tanata selvfølgelig også med nogle religiøse, de synes jo alt det her nye religiøsitet, altså hvis det er nogle kirkelige, altså nogle af gode medlemmer af folkekirken og sådan noget, de bekæmper jo også nye religiøsitet. Det er noget af det slemmeste med reinkarnation og karma. Hvorfor er det så slemt? Jo, fordi de kirkerne bliver tomme, og der er flere og flere, der tror på reinkarnation og karma. Derfor er det jo en trussel for dem, at de ligesom skal bekæmpe det her religiøse, ikke sandt? Så videnskaben kan slet ikke være med til, at bevidstheden har en eksistens uden for den fysiske krop. Derfor er det også interessant, at der kommer så meget forskning i nær døds oplevelser, ikke? Fordi der er jo mange, og den helt mest berømte nu her på det seneste, det er jo ham Eben Alexander, den amerikanske neurokirurg, som har haft sådan en. Og han har jo selv tidligere været modstander af det, og så har han selv fået lov til at opleve det. Og han har holdt mange foredrag, hvis I søger på Eben, E-B-E-N, og så Alexander, Eben Alexander. Der findes så mange foredrag og film om ham ude på YouTube, og han har skrevet bøger om det. Og han er jo ikke den eneste, der kommer flere og flere beretninger om nær-døds oplevelser, ikke sandt? Og jamen, de samler jo også sammen, når det, så har man 10 beretninger, så har man 100 beretninger, så har man 1000 beretninger, så har man 10.000 beretninger fra forskellige lande, fra forskellige kulturer, så begynder der alligevel at blive en hel del materiale at forske i, og hvad er fælles ved dem, og hvad er fælles ved forskellige situationer, og hvad er det fælles for de forskellige lande, så det bliver jo et større og større forskningsmateriale. Og det der, jeg synes, det er så smukt eller interessant, og også som jeg kan forstå som en fysiklærer, det er jo så, hvis man siger, at bevidsthed er et elektrisk felt, ikke? Hvert eneste levende væsen er en celle i guddommen, ikke sandt? Og guddommens krop er opbygget af alle andre levende væsener. Så kan man jo også ligesom bedre forstå, at hele universet, ikke sandt? Hele universet, det er jo faktisk et eneste stort elektrisk felt, som består af en lang række mindre elektriske felter. Men altså, hvis nu vi har sådan et stort elektrisk felt, så kommer vi med en positiv ladning, bang, og sætter ind i det felt. Den positive ladning vil påvirke feltet udenom, og den vil selv blive påvirket af det felt, der er der. Nå, hvad nu hvis vi tog to positive ladninger, bang, og sætter ind i det felt? Jamen, så vil de påvirke det andet felt lidt mere, og det andet felt vil påvirke dem lidt mere. Eller hvad nu hvis vi tog en negativ ladning? Jamen, den vil også påvirke et omvirkende felt, omliggende felt, og den vil selv blive påvirket, ikke? Og jeg synes også, jamen, det der er næsten logisk, det der med karma-loven, ikke? Altså, hvis vi alle sammen er elektriske felter, ikke? Vi er altså meget mere forbundne med omgivelsen, end vi tror, eller vi ved af.
Fordi når vi tænker, når vi gør noget, ikke, det er jo ligesom et elektrisk felt, ikke? Og så påvirker det det elektriske felt, der er udenfor. Og det der felt, der er udenfor, det påvirker også mig tilbage, ikke sandt? Så på den måde så... Og ellers også har man jo også i fysikken loven for aktion og reaktion, ikke sandt? Altså årsag og virkning. Hvis jeg gør sådan mod omgivelsen, så gør omgivelsen sådan mod mig. Det er også meget inden for psykologi, hvor man førhen prøvede at helbrede en enkelt person. Hvis Freud fik en eller anden hysterisk pige eller sådan noget, så kom hun under behandling hos Freud, og til sidst så blev hun fri for sit hysteri, ikke? Og så kom hun så hjem til familien, så kom hysteriet igen. Og det var så et mønster, hun havde udviklet for at kunne klare sig, eller for at kunne hæve sig i familien, ikke sandt? Så fandt man jo ud af, at hvis hun skal behandles, så skal man ikke behandle sig alene, så skal man altså behandle hele gruppen, fordi at det er sådan en vekselvirkning, ikke sandt? Det er sådan en dynamik, ikke? Og sådan er det jo så også, at man skal se på det hele, altså at vi har en vekselvirkning. Og hvor stor en omgivelse har man så, jamen så kommer man til sidst ud til hele guddommen. Og Martinus taler jo om, at det største, vi kan opleve, det er jo dette, at få kosmiske glimt og få kosmisk bevidsthed. Og så får vi en realistisk oplevelse af, at vi er ét med Gud, at vi er ét med Guds bevidsthed. Han skriver om det i forbindelse med den gyldne ilddåb, hvor han oplever det med guldglorien og guldauraen og guldglorien. Han skriver om det i livets bog, bind 6. Der skriver han om de her guldtråde, som vibrerer i den ene ende, og så fortoner de sig langsomt ind i stilheden. Eller disse guldtråde, de forsvinder bag sansningens horisontrand. De holder ikke op med at eksistere, man kan bare ikke sanse dem. Og når det går ind i stilheden, så går det jo ind i X1 eller jeg. Men han talte også om det de sidste 4-5 år af sit liv, talte han så meget om guldglorien og guldauraen, og det er jo også helt... En klassiker, at han blev så rørt i sin 90-årstale, det allersidste foredrag, så fortæller han lidt om sit liv, og så fortæller han om den gang, han oplevede den gyldne ilddåb. Og så er det, han siger, det var som guld, og så kunne man mærke, at han blev simpelthen så rørt, så han måtte lige tage en pause. Nej, det må de undskylde. Men han blev simpelthen så rørt og så bevæget, og han talte meget på møderne om den der guldglorie, den guldarver. Og det, man får lov til at opleve, det er jo noget så fantastisk som, at alle levende væseners bevidsthed smelter sammen til én bevidsthed, og det er Guds bevidsthed. Og det helt store ved at få kosmisk bevidsthed, det er jo, Guds bevidsthed er udtryk for al kærlighed og al visdom og al mægtighed. Altså, det er meget stort. I sin 90-årstale, det allersidste foredrag, så fortæller han om den gang, han oplevede den gyldne ilddåb. Sagen er, at alle levende væsener, de består af noget, som ikke er materielt. Består af noget levende, noget, som er immaterielt. Som man siger, mellem videnskab, måske vil sige, at det eksisterer ikke, fordi det er ikke noget, de kan være i måle. Men verdensart hører ikke op, fordi vores sanser, de hører op. Det fortsætter i det uendelige. Og der kommer der et stort område, hvor det virkelige levende i de levende væsener eksisterer. Som, jeg kan ikke sige, det er et stof, jeg kan ikke sige, jeg kan kun sige, at det er noget, som er. Det er til stede i alle menneskers jeger. Det udgør alle menneskers jeger. Og det er det her, der så dirigerer mennesket. Og dette jeg, det har et skæbne element. Og der, i dette jeg, der findes talentkernerne for vores sans. Der findes altså ubegæret, det som det gør, at mennesket skal være bange for at miste sit liv. Der findes moderenergi. Den er til opgave at dirigere, hvor intelligensenergi og tyngde og følelser og intuition osv., de energier vi har i det der, de bliver dirigeret. Der er talentkernerne for disse energier. Dem kan videnskaben ikke nå, de er utilgængelige for sansen. Men det, som de når, det er virkningerne. Vi kan se, at vi har et øre, men det hører der ikke. Vi har næse, den lugter ikke selv. Vi har øjne. De er alle sammen redskaber for noget. Jeg kan jo lukke for min næse. Altså, det er ikke næsen. Jeg kan lukke mine øjne. Jeg kan stoppe noget i ørerne. Ja. Nej, altså, det, der dirigerer os, det er hævet over tid og rum. Det er hørt til det evige. Det, der oplevede jeg noget af, da jeg oplevede min store fødsel, det var altså guldglorie. Det var fuldstændig som guld. Det var fuldstændig som et guldocean. Altså det gyldne. Så jeg kaldte guldglorien, senere har jeg fået store oplysninger
om det. Det er derfor, at jeg alligevel spørger ikke kommet ud, fordi jeg vil gerne have disse oplysninger med. Og det er der i det guldmund, der er, det er til stede i alle levende væsener. Og derfor kalder jeg det også det levende i det levende væsen. Ja. Se, disse talentkerner, som er i det, hver har noget af denne guldmund gå igen. Og der har det et skæbne element. Og når disse kommer i berøring med den ydre, der er en åndelig verden udenfor, med en materie, en særlig slags, det kan ikke gå ind på her. Og så sætter den svingende i gang. Og det er derfor, at de der jeg, der udgår af bevægelse i verden. Men de må vente, de kan ingen bevægelse, der går i lige linje. De går i kredsløb, og derved kommer de tilbage til deres ophav. Ja. Og så disse væsener, de lever et kulturliv og får lejt til at studere. Og så bliver det efterhånden, bliver de til Kristus væsener. Og så en gang, og jeg vil regne med om 500 år, så er det meget stor kristusbelød politik i verden. Ja. Og så om 3.000 år, så er mennesken nået meget frem til Kristus bevidstheden, og mange har opnået den store fødsel og går over til det kosmiske plan. Sådan er det, det er altså fremtiden. Fremtiden vil altså blive det, at man kommer til at leve efter Kristus principperne. Det bliver en ny verdenspolitik. Den hellige ånd, det er bevidsthed. Bevidsthed, det er ånd. Og videnskaben har i mange, mange år arbejde med ånd, men der kalder det, skal alt også være materielt, og så kalder det elektricitet. Men det er makroånd, makroelektricitet, og så er det mikro, det er makroelektricitet, men vi har mellemkosmos med elektricitet i os, og så har vores mikrovæsen, vi har mikroelektricitet, men det skal jeg ikke komme ind på. Men ja, som gammel fysiklærer, så kan jeg godt lide de der analogier med elektricitetslæren, ikke? Selvfølgelig kan man godt sige, at hvis man tager det alt sammen, så får man en helhed. Men denne helhed behøver jo ikke at være en enhed. Jeg tænker på, hvis nu man har et dualistisk livssyn. Det der, det er djævelens værk. Og det der, det er Guds værk. Så har man ligesom delt verden op i to dele, Gud og djævel. Og hvis man så tager hele universet og tager summen af det, så får man jo ikke en enhed. Så er det jo en dualitet. Og det er jo det, der ligger i Martinus' kosmologi, ikke sandt? Det er, at man får en enhed, og det er guddommen. Kosmos, det er jo på græsk modsætning til kaos. Kosmos, det er velordnet, og kaos, det er tilfældighed. Men kosmos er jo også et andet udtryk for universet. Så hvis vi både tager det velordnede universet, så kan man sige, hvad er kosmologi? Kosmologi er læren om det velordnede univers. Og Martinus skriver jo også om universet, men vi får en helt anden tolkning af universet hos Martinus end hos naturvidenskaben. Hos naturvidenskaben så er universet jo sådan set bare en stor bunke sten, der vælter rundt imellem hinanden ude i verdensrummet. Total, hvad skal man sige, mineralske blokke, der bare vælter rundt imellem hinanden, og nogle af dem er glødende. Ingen formål, ingen mening, ingen hensigt. Og Martinus sammenligner dagens materialist, og faktisk altså så også naturvidenskaben, med en analfabet, der står over for en bog. Altså, det kan også godt være, hvis jeg står over for en bog, som er japansk, eller arabisk, eller kinesisk. Jeg kan godt se tryksværten lige så vel som en anden. Altså, en normal syn kan jo ses tryksværten, men kan man ikke sproget, så forstår man ingenting. Det har absolut ingen mening. Og når så naturvidenskaben står over for det store univers, så er det totalt meningsløst. Fordi de kan ikke læse nogen mening, der er ikke nogen hensigt, der er ikke nogen plan med det. Og jeg har jo været i biologikredse, og jeg har været meget interesseret i Darwin. Og lige så snart andre biologer taler om, at der er en mening med udviklingen, der er en plan med udviklingen, der er en hensigt, så siger de bare, det der, det er religiøs, det er dybt godnat. Altså det, de vil overhovedet ikke beskæftige sig med, at det kan være en plan, en idé, en hensigt. Når det drejer sig om videnskab, så siger Martinus, at videnskaben er suveræne og perfekte inden for deres eget arbejdsområde. Og hvad er så naturvidenskabens arbejdsområde, eller videnskabens? Det er det område, som kan måles og vejes. Hvis de bare holder sig til det, så vil de suveræne. Men de er blevet lidt overmodige, så at sige, fordi det er jo videnskaben, som er årsagen til, at vi har fået bil og radio og net og hvad hedder det der, satellitter og telefoner og computer og alt sådan noget. Det vil jo så sige, at den naturlige videnskab, den har jo fået så kolossal en succes,
Så nu tror de ligesom, at de ved alting. Og de har jo en bestemt arbejdsmetode. Man skal have en hypotese, og så skal man gå ud og afprøve den i praksis. Den skal bekræftes empirisk, den skal bekræftes eksperimentelt. Man har en hypotese, så går man ud og laver en undersøgelse, og man observerer, og så kan den bekræftes ved observationer. Den kan bekræftes ved eksperimenter, så er det videnskab. Det er bare nogle ting, der, dem kan man ikke bekræfte på den måde med fysiske sanser. Og for hvis bare, jeg synes jo, naturvidenskaben skulle bare sige, det ligger uden for vores arbejdsområde, det udtaler vi os ikke om. Men jeg mener, på grund af teknikkens, sådan virker det i hvert fald på mig, på grund af teknikkens succes, at de bliver så overmodige, at de tror, at de ved alting, også ting, der ligger uden for deres arbejdsområde. Og jeg har jo selv læst, jeg er jo meget glad for matematik og kemi og fysik, og det ligger jo meget inden for det naturvidenskabelige område med, hvad der kan måles og vejes, ikke sandt. Og i 1859, så udgav Darwin jo sin bog om arternes oprindelse, ikke? Fordi indtil da, der var det ligesom kirken, som havde patentet på livet, og patentet på udvikling og Guds skabelse. Og så kæmpede jo naturvidenskaben jo for at få det ind under sin hat og væk fra kirken. Derfor var det altså. Og så er der med at arternes oprindelse, at Darwin kunne vise, hvordan man udviklede sig gradvis og hen ad vejen, og det kunne man observere osv. Så var det ligesom om, at hele den der bid med livet gik ind under den materialistiske naturvidenskab, ikke? Men Martinus mener jo, at naturvidenskaben har slet ikke forklaret, hvad liv er. De ved slet ikke, hvordan den fungerer. Så nogle gange, altså, så må man jo sige, at biologer, de er så stolte af, at de kender alt om dyrenes instinkter, ikke? De kan observere, at nyfødte unger har de instinkter, og sådan nogle dyreunger har sådan et instinkt, og de voksne dyr har sådan et instinkt, så det har vi en fuld forklaring på. Det er bare, at de kan bare konstatere, at dyrene har instinkter, men de har aldrig forklaret, hvor de kommer fra. Og det siger Martinus, jamen de kommer jo fra tidligere liv, hvor de har trænet og øvet. Så biologerne forklarer egentlig ikke, hvordan ved en lille kænguru-unge, at den skal kravle derhen og pat? Jamen det kan man se, at den gør. Og dermed har vi den fulde forklaring. Det er jo ingen forklaring, fordi de jo ikke forklarer, hvordan den der ting er trænet op. Så naturvidenskaben vil altså overhovedet ikke høre tale om, at der er en plan eller en idé i udviklingen, ikke sandt? Og det bliver jo så den store forskel i naturvidenskabens opfattelse af universet og af Martinus opfattelse af universet. Så for naturvidenskaben, så er universet jo egentlig en stor tilfældighedsgenerator, hvor alle ting tager. Og selv sådan noget som udvikling, der er ingen mening, der er ingen hensigt, der er ingen plan. Det er simpelthen så dybt godnat og dybt religiøs. Det er næsten flovt at tale om, at der kan være et mål med udvikling, at noget kan være højt og lavt udviklet. Det er bare noget, der er opstået ved tilfældigheder. Og der er det jo så altså, at Martinus har jo skrevet sin bog, hovedværk Livets Bog. Og det er jo for, at vi skal lære at forstå livets sprog. Hvis jeg ikke kan japansk, så kan jeg heller ikke læse en japansk bog. Jeg kan ikke få meningen ud af den. Og sådan er det så, at mange materialister og videnskabsmennesker, de står jo over for livet, som analfabeter står over for en bog. De kan ikke læse livets bog. Livet er meningsløst. Livet er tilfældigt. Og der er jo kommet den her femte symbolbog af Martinus, hvor han taler om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og der viser han jo altså, at alle sygdomme skyldes kortslutninger i tankerne. Altså, sådan, det lyder meget firkantet, men så siger Martinus jo, årsagen til al sygdom er mangel på kærlighed. Og årsagen til al sygdom er tankefejl. Og han mener jo altså, at det er vores egen bevidsthed, der styrer det. Men sådan naturvidenskabeligt set, så er det jo helt tilfældigt, hvad for nogle gener man bliver født med. Og så bliver man lige ramt af den sygdom, og der er så mange ting, der er helt tilfældige i forbindelse med det. Og der er det så altså, Martinus forklarer, hvordan livet fungerer. Og det er jo det, Martinus forklarer, universet er faktisk, altså i hvert fald den fysiske del af universet. Det er en skole. Vi er i livets skole. Vi er under undervisning. Vi er under uddannelse. Han taler også om, at denne livets direkte tale, den er udtryk for undervisning og for opdragelse. Men livets direkte tale kan også være udtryk for underholdning og kærlighed. Og det er jo også tit her. Man kan blive underholdt ved det skønne naturomgivelse, man kan blive underholdt af andre mennesker, man kan blive underholdt af en dejlig film, og livet er jo ikke så surt hele tiden, men det kan godt være lidt surt, når vi er ved at blive undervist og opdraget. For det er jo der, vi får vores ubehagelige karma, men den får vi, fordi at der er en mening med det, hvis vi skal udvikle os. Og jeg synes jo, ja, når man bruger intelligensen, som man gør i videnskaben på universiteten, så graver man sig ned i mindre og mindre og mindre specialer.
Der var en gang, så havde jeg en meget bred horisont. Men så kom jeg i realskolen, og så specialiserede jeg mig lidt. Så kom jeg i gymnasiet, og så blev min horisont lidt smallere, fordi så var jeg bare matematisk student, og så kom jeg til at studere kemi, og så samlede min horisont sig endnu mere ind. Og så specialiserede jeg mig i biokemi, og min horisont blev smallere og smallere, og da jeg afleverede min slutopgave, så var den smeltet ind til et punkt. Og det er dette punkt, jeg kalder for mit synspunkt. Nej, men altså, hvis man vil komme afsted med at lave en doktorgrad eller en doktorafhandling, så gælder det faktisk om at skrive så meget som muligt om så lidt som muligt. For så er man en stor ekspert. Tænk bare sådan et lille bitte emne. Der kan jeg skrive 500 sider. Så er man godt nok klog. Men det er jo det med intelligensen. Det atomiserer det. Jeg får ikke overblikket. Jeg får ikke sammenhængende. Jeg kan ikke se meningen med det. Og det er det, man kan med intuitionen. Det er næsten sådan en slags åndeligt røntgensyn. Man går lige ind til benene, man ser principperne, man ser idéerne i det, og så bliver det hele så utrolig enkelt. Og jeg synes, det er fantastisk med Martinus' åndelige røntgensyn, hans intuitive syn af den fysiske verden. Altså hele den fysiske verden kan Martinus sætte på én formel. Meningen med den fysiske verden er udvikling af bevidsthed. Mening. Der er en mening med alting. Der er en mening med en kop. Ingen er god til at have en væske, som man kan drikke. Og der er en mening med en stol og en seng. Og alle de her, der er en mening med det. Hvad er mening med en plante? Hvad er mening med et dyr? Hvad er mening med et jordmenneske? Meningen er, at vi alle sammen skal få kosmisk bevidsthed og blive gudevæsene. Vi skal blive i Guds billede. Altså faktisk er hovedmotivet for det hele fysiske verden, det er udvikling. Og udvikling af bevidsthed fra så at sige nulpunktet i mineralriget, frem til at man skal få kosmisk bevidsthed, ikke sandt? Og Martinus var jo glad for Bibelen, og der har jo også været noget vist om i Bibelen. Og han refererer, i hvert fald på sin gamle dag, tit til det sted, hvor Gud siger, lader os skabe et menneske i vort billede efter vores lignelse. Altså dette at blive skabt i Guds billede er motivet for den fysiske verden. Så derfor kan Martinus også sige, at det er en af de vigtigste sætninger i Bibelen. For det er faktisk det, der drejer sig om. Vi er under skabelse af Gud. Og der er det så, at Martinus kommer ind på sin kosmiske religiøsitet. Vi skal ikke have paver og præster og mellemmænd. Vi skal stå selv ansigt til ansigt med livet. Vi skal selv tale med livet. Vi skal selv være ansvarlige over for vores omgivelser. Vi skal selv være ansvarlige over for universet. Og vi skal altså selv lære at forstå denne livets direkte tale. Og det, der er det mærkelige ved det, det er, at man kan få et fuldstændigt personligt forhold til det der evige, uendelige, store univers. Jeg kan huske, at jeg havde en kursusdeltager engang. Han kunne ikke rigtig forstå det der med, hvordan Søren skal man kunne få et personligt forhold til et evigt, uendeligt verdensalt. Og jeg må jo også sige, at det er svært. Og kigger man tilbage i udviklingen på de der religioner, der har været, så har man haft en masse guder for forskellige ting. Det var en havgud, og det var gud for kornet, og det var gud for krig, og der er sådan været. Og så kan jeg også godt forstå, at når man så Moses, han prøvede jo virkelig på at afskaffe det her afgudstyrkelse. Det var, man dyrkede også guldkalven og sådan noget, men det var meget vigtigt for Moses, det her med, at der kun var én gud. Jeg så også noget i fjernsynet af Egypten. Jeg tror, at det ikke Akhenaton, han hed. De havde én farao der. Også lidt før Moses, som gik ind, for der er kun én gud. Og det synes Martinus, det var et stort fremskridt i den religiøse udvikling. Man forstod, at der er kun én gud. Der er jo kun et univers. Men alligevel kan man se i den katolske kirke, der har man så ikke afguder, men så har man jo en større opsætning af helgener. Fordi det er jo ligesom nemmere at tale til et andet menneske, ikke? Og inden for det religiøse, så er det også nemmere at tale til en helgen, ikke? Fordi at så er det jo ligesom at tale til andre mennesker, ikke? Så det er en lidt længere vej til at få et personligt forhold til Gud. Men det mener Martinus, det kan man få. Det er et træningsspørgsmål. Vil jeg være bedre til at spille klaver, så skal jeg sætte mig hen og øve i at spille klaver. Hvis det er et menneske, man ikke kender, hvordan kan man så blive bekendt med det menneske? Ved at tale og tale og tale. Og jo mere man taler med et andet menneske, jo mere bekendt bliver man med dette menneske, jo mere ven bliver man med dette menneske. Og sådan er det altså også med at blive ven med livet, eller blive ven med guddommen. Man må altså føre en lang række samtaler, ikke? Nå, jamen, der fyrede jeg en, og når så bliver jeg selv fyret, og der sparkede jeg en bag i, og så bliver jeg selv sparket bag i, og sådan kan man sådan begynde at gå og snakke lidt med sig selv om alle de ting, man gør i livets løb. Og jo mere man samtaler med Gud, jo mere fortroligt bliver man med Gud, og jo mere kommer man ind på det her inderlige gudsforhold. For 3 år siden,
Så bladede jeg lidt i noget med H.C. Andersens dagbog. Den hedder jo ikke Mit livs eventyr. Og så skriver han jo tak, fordi jeg fik lov til at komme på besøg på det slot. Og tak, fordi jeg fik lov til at tale med den skønne dame der. Og tak, fordi jeg fik lov til det og det. Det var sådan meget rørende for mig med Martinus baggrunden, at han var jo en intuitiv begavelse, ikke sandt? H.C. Andersen, ligesom som så mange andre, havde to forældre, en fra hver lejr. Moren var meget religiøs. Og hun var altså, ja, moren var altså meget religiøs, og faren, han var ateist, og så voksede H.C. Andersen jo op i det der spændingsfelt, og det er åbenbart et godt udgangspunkt for at få en kosmisk religiøsitet. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad historien var, men der var et eller andet med, at H.C. Andersens far havde gjort et eller andet, som moren synes var forkert. Altså han har udtrykt sig ateistisk, ikke? Og så en morgen, så kom han op og havde nogle rifter på armen. Og enten må han jo have krasset sig selv eller en kat, men hun var sikker på, at det var djævlen, der havde krasset ham om natten, fordi at han havde sagt noget slemt om Gud. Så han var i sådan et spændingsfelt der, fordi også måske Einstein og mange store genier, de har deres egen kosmiske religiøsitet. De har ikke den der kirkereligiøsitet. Der er alt det der med dogmer og ceremoni og medlemskab, det er ligesom skrællet væk. Men det er så det, man arbejder sig frem imod ved at have det der inderlige gudsforhold, og faktisk altså føre en indre dialog. Og det er jo så også det, der kan være med til at for en selv at gøre livet meningsfyldt. Fordi så begynder man ligesom at opleve, at der er en mening bag de oplevelser, man får, at man aldrig bliver stillet over for en ubehagelig oplevelse. Jeg er selv sådan inde i en periode, der kommer nogle gange nogen, som jeg egentlig ikke rigtig kan lide, de kommer og giver mig besked om, at jeg er lidt for selvfed, eller jeg er lidt for pralende, eller et eller andet. Altså, jeg siger til mig selv, de skal godt nok ikke komme og lære mig noget. Men så tænker jeg, det må da være en mening med, at jeg hører det. Det må da være noget om det. Altså, man vil jo gerne høre et godt råd fra en god ven. Nå, hold op, mener han virkelig det? Så tager man det jo alvorligt. Men at nogen, man ikke rigtig kan lide, så tager man det sjældent så alvorligt. Og jeg kan selvfølgelig kun tale for mig selv, men det er så også begyndt at træne mig lidt mere i. Altså, uanset om man kan lide folk eller ej, altså, der er en mening med, at de siger sådan noget til en. Ikke? Så er det bare at sige, tak for udviklingsmulighederne, tak fordi jeg blev gjort opmærksom på det, ikke sandt? Og det er jo så det, der er det fantastiske ved Martinus. Al den her undervisning og opdragelse oplever vi som noget smerte, noget forfærdeligt. Altså livet er træls og kedeligt. Også alle de krige, vi ser på kloden nu, ikke? Der er det jo, jeg plejer at sige, at der skal man tænke på, sådan skaber Gud rigtige mennesker. Også i vores syn derude i verden. Gud er med i det hele. Krigen er grusom og forfærdelig. Man kan have medlidenhed med dem, man kan gå i forbøn med dem. Men det gælder om, det er at tænke på, at smerten og lidelsen har en virkning. Og det skal vi tænke på, både når vi kigger på det derude, men især også når vi kigger på det ind selv. Åh, hvor har jeg det svært, og hvor er det synd for mig, og hvor er det træls, og hvorfor skal jeg udsættes for det? Jamen det er ikke bare det. Man skal ikke bare stoppe det, det må man gerne konstatere. Men hvilken virkning har det? Jamen man bliver mere human, man bliver mere kærlig, man udvikler sig, ikke sandt? Og det er jo det helt store i Martinus' opfattelse af verdensalt, ikke sandt? Det er jo altså, at alt er udtryk for kærlighed. Men det er ikke alting, der er lige behageligt. Der er noget, der er behageligt, og noget, der er ubehageligt. Og det er i øvrigt også en god øvelse at være taknemmelig for det behagelige. Men efter jeg har læst Martinus, når jeg så spiser en banan, så tænker jeg, tak kære Gud, tak natur, tak for, at jeg får lov at spise den vidunderlige frugt. Hvad har mennesker og dyr gjort for at skabe frugter og bær? Ingenting. Det er jo en ren gave. Jamen tænk, det er da bare at sige tak for det. Så nu er jeg så næsten selv begyndt at bede bordbøn igen. Altså, det er da god logik at være taknemmelig overfor. Tænk, hvor er naturen genialt indrettet. Vi gør ikke noget for det, og så kan vi få frugter og bær serveret som en ren gave. Og man kan takke for, at man fik lov at opleve en dejlig solskinsdag, man fik lov til at være sammen med dejlige mennesker og sådan noget. Er man lidt træt og lidt udbrændt og lidt negativ, så er det faktisk godt viljemæssigt at koncentrere sig på at takke for det behagelige, man oplevede i dagens løb. Jeg fandt lige en lille noteslap fra en gang, jeg havde læst en Louise Hay-bog. Og der var jeg faldet over et udtryk, som jeg havde glemt, og det var, det man giver opmærksomhed, det vokser. Og det synes jeg er interessant, ikke? Så sidder man og læser noget på sportssiderne, på tekstvær, og det der og det der. Jo mere tid man bruger på det, så vokser det jo ikke. Men hvis man gør det til en øvelse, og lige stopper op hver dag og går igen, har jeg oplevet noget godt i dag? Og så koncentrerer man sig på det, og man takker for det, jamen så vokser det jo. Hvis man så før havde haft 95% mørke i sindet, og kun 5% lys,
Hvis du så arbejder på det, så kan man måske komme op på at få 10% lys i bevidsthed, og kun 90% mørke. Det, man giver opmærksomhed, det vokser. Så det er klart, det er godt at være taknemmelig over for det behagelige, man oplever. Men det er jo det, der er den mentale suverænitet. Det er jo det, der er kulminationen med Martinus, at man takker for det ubehagelige, og man takker Gud, ikke? Og sådan set også, hvis der er nogen, der er uvenner med en eller fjender eller sådan noget, så er det også bare at sige tak for udviklingsmulighederne, og tak fordi du vil lave et spejlbillede af mig, og tak fordi jeg på denne måde kan blive hjulpet frem i udviklingen. Så på den måde kan man så altså begynde at træne sig op i at få en helt anderledes positiv holdning til livet, og jeg mener, det er en af de helt, helt store ting i Martinus' verdensbillede, og det er altså, at han har forsvaret mørket, han har forsvaret meningen med lidelsen. Og jeg mener, det kan kun gøres på logisk basis ved at have et evigt liv. Man kan være rig, man kan være fattig i et liv, så kan man være rig i næste, og man kan være syg, og så kan man blive rask, og man kan være alene, og så kan man få selskab. Det er bare ligesom, alting glatter sig ud. Alting kan blive fuldstændig retfærdigt. Så på den måde, så giver Martinus jo en mening i universet, hvor naturvidenskaben, de står som analfabeter over for en bog, når de står over for universet. Det er bare fuldstændig tilfældige kræfter. Men altså, når Martinus står over for universet, jamen, så kan han jo se, at der er en mening og en plan. Og det er ovenikøbet et levende væsen, som man kan få et personligt forhold til. Jødedom, islam og kristendom skelner imellem Gud og Guds skabeværk. Og derfor er det så altså, at vi kan gå og slås med hinanden og sådan noget. Det er jo noget, menneskene gør. De synder mod Gud. De har ikke det der kosmiske gudsbegreb. Fordi så er, ligesom, så er Gud adskilt fra skabeværket, og så sker der en hel masse ulykker derude i skabeværket. Men det kosmiske gudsbegreb, det indebærer altså, at alt er Gud, og Gud er alt. Og jeg skal bare lige slutte af med, jeg synes også, at det er en fantastisk ting, at Martinus siger, at han tænker Guds tanker efter. Altså hvis alle levende væsener har tanker. Han skriver lidt om, hvad tænker I? Nå, ja, jordkloden, det er et levende væsen. Nå, jamen hvad tænker jordkloden på? Ja, mine organer og celler er levende væsener. Hvad tænker de på? Fordi hvert levende væsen må I tænke på noget. Jamen hvis hele universet er levende, hvad tænker universet på? Hvad sysler universet med? Og i religionen hører man jo nogen om, Guds veje er uransagelige. Men det Martinus siger, det han gør, det er, at han ransager Guds veje, og han faktisk altså for os forklarer Guds tanker, ikke? Og Guds tanker med den fysiske verden her, det fysiske univers, det er jo altså, at vi skal udvikle os frem imod kosmisk bevidsthed, for at vi kan få lov til at opleve Guds bevidsthed og smelte sammen med Guds bevidsthed.